YouTube. Hej Mikkel igen. Og nu vil vi gerne ud og se om vi kan finde nogle mænd, der var i Danmark, så slår vi vinderen ihjel. Og så nogle meget sådan noget. Ja. Det bliver godt. Og vi har Anders med os. Ja. Simon Hesselø. Ja, men jeg mener, at det er i opdatering 1.5.2. Men jeg mener. Men det kan jeg ikke helt huske. Så. Jeg står her og lurer lidt på nogle grise. Jeg overvejer faktisk lidt at slå dem ihjel. Hvorfor gør du det? Og nu vil jeg slå dem ihjel. Her kan jeg se en mand, der grise ihjel. Nej! Så hvad? Jeg er en grise klogere end dig, Mikkel. Kom her, gris. Kød! Hvorfor fik jeg ikke det kød? Ja, det er kød. Er du faktisk bange for, at du er bange? Er du bange? Er du bange? Nej, hvad? Står der bare. Det er min bøk. Okay, klar? Nej. Jeg bruger din klumme, Simon. Nej, Simon, vi har jo. Du skal ikke snakke med mig, men jeg har jo. Gå i gang! Okay. Jo, Vi men skal lige finde ud af det her område, vi er i. Simon, jeg tror, vi skal op over der. Så skal vi den vej. vi skal skrive sprog. Og så vil jeg godt. Hej igen. Nå, ja. Jeg skal nu skoven nu. TV. Bare til af mig. Har du to? Jeg bare to. Hvornår tilbage du mig? Han læser over den Svenddag og har du læst og forstået reglerne? Vend dig om. Har du læst og forstået reglerne? Vend dig om. Nå, kom, vi smutter. Hvis vi kan få ham der. Vend en anden. Kom nu seriøst. Hey, der er en tandmand. Mikkel, nu! Hvorhen, Simon? Jeg tager ham bare. Jeg står stille. Ej, det er ikke en zone, hvor man slår. Nej, han var lidt med tandmand. Den er. Større end en gang. Det var Mikkel. Au, au! Jeg er ude der, hvor man kan slå op i. Hvordan kan han slå mig? Simon, nu dør jeg. Sådan er han, Mikkel. Godt, han står stille. Hvor er du henne, Simon? Lige her ved siden af dig. Vi følger efter ham. Kom. Nu kommer de mål. Vi får slå mine tal. Vi følger bare efter ham, mand. Ej, der er en key. Men faktisk. Er det ham, der stiller de kiste der, Simon? Har du kun spærret på dig? Oh my god, der kommer! Slå ham, Mikkel! Jeg kan det! Kæft, hvor er du dum, mand. Du kan ikke engang finde ud af det, mand. Mikkel! Du trykker på taget! Han døde. Hey, du sprøjter ikke nogen ting ud. Mikkel. Hvor er du dårlig? Kan du ikke engang slå en mand, Mikkel? Men de er ikke til at trykke på ting. Mamma. Simon, har du mine ting? Tak. Nej. Du har lige ude i vores film, mamma.